Og good morning, my internet family! Vi skal først møde klokken 12 her i dag, så vi skal op og have de første timer i vores praktikperiode. Jeg er spændt på sådan at møde alle eleverne og sådan noget. Jeg tror, det bliver rigtig fint. Jeg sidder lige med en morning cup coffee og har lige hørt lidt podcast, mens jeg har fået morgenmad. Og ja, det er en rigtig god morgen det her. Og det var mega fedt her forleden at læse om jeres morgenritualer. Der er nogle af jer, der har nogle rimelig fucked up nogen, men også nogle af jer, der har sådan nogle ganske almindelige nogen. Men også interesseret i at høre sådan det, når I laver kaffe sådan, er der nogle af jer, der sådan går op i kaffe, ligesom jeg gør? Fordi jeg ved i hvert fald, at Mathias, som laver alle mine designs til t-shirts og sådan noget her, han går op i at lave god kaffe. Så det kunne være spændende sådan at vide, om der er andre end mig og ham, som laver god kaffe out in the famara. Og ja, så vil jeg da også lige minde jer om, at vi har jo Patreon Hangout den 22. Så hvis I er game, og I vil med ind og sidde og snakke og hygge i et par timer, så kan I gøre det inde på patreon.com/stalblog, og så får I mit Skype-navn, og så snakker vi sammen i et par timer. Det er pissehyggeligt hver gang. Altså, det er basically ligesom en forgrim til tv, bare sammen med jer. Ja. Yeah. Det koster ca. 28 kroner hver måned at være med, og så kan man sidde og chill og hænge ud sammen også. Og alle dage Patreon-pengene, de går til nye projekter, nye eventyr og nye rejser her. Vi skal jo til Færøerne til sommer og sådan noget her, og make some movies. Så det kan I jo glæde jer til, og I kan være med til at supporte det, hvis I vil. Team Family, jeg ved ikke, om I kender til det her, men kender I den, at jeres printer bare ud af ingenting begynder at køre? The fuck? What are you doing, man? What are you doing? God damn it, Team Family. Alle de her strædede kommentarer. Jamen prøv her. Den eneste måde, jeg kan forsvare det her på, det er ved at sige, at jeg spejler mig bare i de mennesker, jeg synes, der ser awesome ud. Fordi jeg ikke selv har nogen personlig modestil, whatever. Altså alt det her tøj, jeg nærmest har på her, er også min lillebrors. Så tager jeg bare for the best of both worlds, or the best of one world. Og det er bare at spejle mig i andre. Men så heldigvis alt det, der er herinde, er jo heldigvis noget andet end det, som andre har, kan man jo sige. You motherfuckers. Nu skal jeg ud i praktik. For første gang her, men først skal jeg lige ned og lige købe en lille surprise til Nina. Team Family, jeg synes sgu da lige, at jeg havde glemt, at der var en kæmpe stor bakke ude til Viby. For fuck's sake, mand. Vi er kommet hjem til crib. Stat mig lige her noget at spise her. Nina og jeg, vi skal ned her klokken 6 til mindehøjtidelighed for de folk, som kom til skade og blev slået ihjel her i går. Nede i Aarhus. Jeg ved ikke helt præcis, hvor det er henne, men jeg tror, Nina hun har nogle flere detaljer her senere. Men der skal vi lige ned og pay our respects til de folk, som mistede folk her i går under det der, og i forgårs under det her fuldstændig retarderede angreb. Og Nina hun er lige kommet hjem. Og hun er lige... Jeg er glad for at blomster. Oh, wow. He's like a six. Og så Nina, vi har jo heldigvis, hvad hedder det, rester fra i går af her. Det er jeg virkelig glad for. Så må du få robotsmad og havgrøn. Så er det virkelig dejligt at få noget god aftensmad. Vi er på vej ned til mindehøjtidligheden, som kommer til at være nede foran rådhuset her. Det ser ud som om, der er folk, der valgfarter hernede. Jeg tror, der er et minut stille. Den måde, vi lever vores i Danmark. Vi ønsker i Danmark med frihed. Thank you.
Ja, det var mindre højtidelighed for de mennesker, der blev slået ihjel. Virkelig, virkelig flot. Flot, og Nicolaj Wammen og kaptajnen holdt taler her. Jeg skal gerne lige se det her. Skal du lige ned og have en pølse, eller hvad, Nina, hvad der sker? Wow, man. Sneen er jo vanvittig over i Boston lige nu. Jesus. Wow, det er totalt overvældende at se, hvor godt I har taget imod min nye hjemmeside. Det er jeg sindssygt glad for, Team Family. Wow, man. Og jeg kan allerede se nu, I begynder at bruge podcast-download-sektionen inde på hjemmesiden. Mega fedt. Det er en service, der hedder Podbean, som... blandt andet Patreon Bros, når de er med til at support. Det er fucking awesome, fordi de klarer bare det hele med iTunes og alting. Ja, så get hyper for iTunes. Det glæder jeg mig sygt meget til, fordi så føler jeg virkelig, at podcasten er sådan the real shit, når den kommer derind. Men der går lige lidt tid nu, fordi at Apple åbenbart tager en krig om at få tjekket sin feed. Fra sådan i går, Internet Family, der læste jeg en total fed artikel omkring en pige, som havde skrevet en artikel omkring det her med, at man skal rejse, før man bliver 25. Og hun satte sådan virkelig sådan fed streg under omkring det her med, at man skal ikke gå og vente med at tage ud og rejse. Man skal ikke gå og udskyde det og sådan nogle ting her, når man har tiden til det. Altså det her med, når man er færdig med gymnasiet, eller man tager et sabbatår fra studierne på universitetet eller sådan noget, orlov. Tag ud og rejse, tag ud og opleve, tag ud og få en hel masse fede oplevelser. Fordi det hun sagde, hun var blevet bundet fast med bil, hus, fucking hund, kæreste, nærmest tæt på at skulle til at have børn og sådan noget her. Og hun følte bare, hun var ved at blive kvalt. Og der må jeg bare sige, Internet Family, det må ikke ske for jer. Sørg for at komme afsted, komme ud og opleve verden. Kig på Fun for Louis og Ben Brown og alle de her folk her. Og måske også endda lidt mig selv. Lad være med at blive bundet fast i alt muligt lort. Kom ud og opleve verden, og så bind jer, når I føler, at I ikke behøver at hamre mere. Ej, jeg sidder og ordner de første bestillinger nu og med klistermærker. Det er mega awesome, det her. Jeg har glædet mig til at skulle sidde sådan og selv og lidt og nørkle rundt med at få sendt de her klistermærker ud. Monster fedt. Og når I får sådan en lille note her med til jeres ting her, så står der altid lige lidt specific for you. For satan, nu er jeg lige blevet færdig, og jeg har helt vildt ondt i min hånd. Det er virkelig længe siden, at jeg har skulle skrive altså sådan breve, eller det hele taget bare sådan skrive med kuglepen. Så her ligger all the letters. All the letters. Der er lige de sidste her, der lige skal have porto på, og så bliver de ellers bare sendt afsted her i morgen. Eller i dag, når I ser den her, så får I det nok her i løbet af om ikke så længe. Men om alle omstændigheder om Internet Family, jeg vil sige tusind tak, fordi I sendte med on the vlog i dag. Og igen, for helvede, hvor jeg er glad for, at I har taget så godt imod hjemmesiden og hele podcasting-setupet med Podbean, at I kan downloade og høre podcasten on the go, i stedet for at I skal have en YouTube-video kørende og sådan noget her. Det er bare virkelig fedt. Jeg er så glad for, at der kommer styr på sådan nogle ting her. Yes! Så vi ses friske, as the usual, i morgen. Jeg beklager, at der ikke har været noget stræd footage i dag, men han er nok et sted, hvor der ikke lige er så god internet, så ja, det sker jo sådan noget. Så vi snakkes, kan I sove godt, og have det vildt, my internet.